Så blev det mandag den 4. januar, og jeg håber, at du er kommet rigtig godt ind i det nye år. Udover at være første arbejdsdag efter en forlænget weekend med lidt for lidt søvn og lidt for meget alkohol og sådan lidt, så er det faktisk også startskuddet eller kick-off på min træningsplan, som jeg skal følge her de næste 2 måneder i basefasen eller grundfasen af min Ironman-træning. Hvis ikke du har set, hvordan jeg har sammensat det her træningsprogram, så kan du lige trykke på linket heroppe i hjørnet, og så se den video, og så er du helt med på, hvordan det her træningsprogram er blevet sat sammen, og du kan jo også bruge nogle af de principper, jeg snakker om, til at lave det selv. Som programmet det viser, så starter vi stille og roligt ud med noget styrketræning eller noget core-træning, og det gør vi dels fordi, at corona har været så forfærdelig at lukke mit svømmehold, som jeg normalt går på om mandagen, så jeg kan ikke svømme i dag. Men samtidig så er det også meget rart at starte stille og roligt ud, fordi det har lige været nytårsaften i torsdags, og weekenden her har stået på lidt for lidt søvn. Jeg kan stadig mærke i hvert fald, at jeg er lidt træt, og samtidig har den også stået på lidt rest-distancearbejde. Så der er blevet løbet og cyklet lidt, og igen, grundet corona, så skal det helt klares hjemmefra. Fitness er jo også lukket. Så det bliver en lidt alternativ form for træning, hvor jeg lige starter med noget opvarmning for at få kroppen i gang, som sagt. Så kører jeg nogle squats og nogle armbøjninger lige forbi en benserie og laver nogle øvelser på gulvet. Og så slutter jeg af med en maveserie. Så det vil jeg få overstået med det samme, og så ses vi jo bare på den anden side. Så er opvarmningen overstået, og vi er klar til at gå i gang med hovedsættet. Og det indeholder en del squats. Og når jeg er herhjemme, så har jeg jo faktisk ikke adgang til håndvægte eller til nogen som helst typer vægt. Så et alternativ til squatsene er at bruge en øvelse, som jeg engang læste om i Anne Bæks bog, der hed noget stil med Fit på 12 uger. I den her bog, der beskriver hun en squatøvelse, som består af 36 repetitioner, uden vægt eller med meget let vægt i benpresmaskinen, men man kan altså også lave den stående som squat. Det handler om først at lave 12 squats, som er bare med cirka skulderbredde mellem benene, hvorefter man direkte går videre og laver de samme 12 squats, men med lidt mere spredte ben, og dem kalder vi sumo squats. Og så går man til sidst ind og laver 12 squats med helt samlede ben. Og det rammer altså hele vejen rundt om lårene og i ballerne, så det er en virkelig god øvelse, synes jeg. Den kommer jeg til at lave 3 sæt af, og mellem hver sæt, så kører jeg lige 20 armbøjninger, så får vi også lidt bryst med. Så er vi nået til sidste step, som er en maveserie, hvor vi starter med et helt minut i planken, som jeg ligger nu. Og så kører vi videre og laver nogle forskellige maveøvelser på måtten her. Og det gør vi så 3 gange, og så er det ved at være overstået for i dag. God aften og hej her fra min altan, hvor jeg sidder på min hjemmetræner. Det gør jeg jo fordi, at tirsdag aften står på intervaltræning i Swift. Hvis jeg lige prøver at vende kameraet her, så kan I se det. Jeg står klar her til at
tage det, der hedder Aerobic Threshold træningsprogrammet, som jeg kører i Zwift. Og det er altså en del af det her Zwift Academy træningsprogram, hvor der er 5 forskellige interval sessions. De 4 sidste af dem er rent faktisk nogle gode sessions at tage, hvis man bare vil køre en almindelig intervaltræning, imens den første af dem, den plejer jeg som regel at tage i recovery-ugen, fordi den er ikke så hård rent konditionsmæssigt. Den er mere hård muskelmæssigt, så man træner faktisk lidt styrke på den måde også. Jeg skal i gang med Aerobic Threshold Zwift Academy 2020, træning nummer 2. Det var det første sæt gennemført 4 gange 2 minutter op, 2 minutter ned. Nu har jeg lige 3 minutters pause, og så kører vi videre til 3 gange 3 minutter op, 2 minutter ned, 3 minutters pause igen, 5 minutters pause, og så kører vi 2 gange 4 minutter oppe, 4 minutter nede. Og så er der nedvarmning, og så er det slut for i aften. Så er vi næsten igennem. Vi er i hvert fald igennem det andet sæt nu, og det der lige skete var, at jeg fik en route achievement, og det er også en ting, man gør i Zwift, hvor hvis du kører på forskellige baner eller på forskellige ruter i spillet, så kan du få de her achievements, og det gør, at det bliver lidt sjovere at træne. Det giver lige en lille smule ekstra motivation til træning, og jeg synes personligt, det er rigtig fedt, især her om vinteren, hvor jeg ofte sidder hjemme og træner, og altså er alene om det. Hej derude. Så er det blevet onsdag aften, og den stod på intervalløb. Jeg kunne af gode grunde ikke filme undervejs, fordi jeg løb. Der kan dårligt snakke lige nu efterfølgende. Men det er i hvert fald overstået, og det stod som sagt på et Zwift Academy intervalløb. Det hed progressive intervaller, og det fede ved dem var, at der var 6 styks, hvor man starter i et tempo, der er lidt hurtigere end dit normale 10 km tempo, og så kører du op i 4 minutter samme tempo, og så har du 2 minutters pause. Det gør du 6 gange. For hver gang der øger du ligesom pacen. Det siger sig selv, det er rigtig hård, især i dag, hvor der er så meget sne herude. Da jeg startede, der snede det en del, så jeg tænkte, jeg var smart at lige hive frem med de her nytårsbriller, som jeg havde for nytårsaften. Det var en rigtig dårlig idé. Det virkede de første 2 intervaller, men så stoppede det med at sne, og så dukkede de bare til, så jeg ikke kunne se noget. Så det havde lidt omvendt effekt. Nu skal jeg op og have noget tørt tøj på, og så ses vi i morgen tidligt til en omgang cykling. Så blev det torsdag morgen, og klokken den er 6:30, jeg sidder på cyklen. Det gør jeg, fordi jeg ikke har så meget tid senere på dagen, og jeg har her 1,5 times freeride, så det er en meget let træning, jeg lige skal have overstået her. Det er en form for recovery, hvor jeg bare kører i 1,5 time stille og roligt for at få rystet mine ben godt igennem efter de 2 sidste dages intervalløb og interval på cyklen.
Så blev jeg færdig, og solen er så småt stået op. Så nu vil jeg tage mig et bad, få mig noget morgenmad, og så er det ind og arbejde videre. Og så står resten af dagen faktisk bare på afslapning, og så er jeg klar til en løbetur igen i morgen. Fredag aften betyder jo fyreaften og weekend, og så er det rart lige at kunne slutte sådan en hård arbejdsuge af med et kort løb, men i forholdsvis hurtigt tempo. Fordi ugens tempoløb stod jo på 5 km sprint i tempoet, der hedder 4 minutter og 30 sekunder per kilometer, hvilket er ret hurtigt for mig. Og jeg vil sige, jeg har lige været ude på turen. Det gik egentlig fint, men jeg synes, det var rigtig hårdt. Det var hårdere, end det burde være. Så i næste uge vil jeg nok stræbe efter at ramme en pace, der hedder 4.40 eller 4.45. For at skåne min krop en lille smule og passe på mig selv. Fordi det er meget træning, jeg er i gang med. Så min krop skal lige have lov at vende sig til det, inden jeg måske begynder at løbe de hurtigere sprints. Udover det, så har jeg en lille udfordring med at filme min sololøb, fordi jeg kan hverken løbe med et kamera eller med min telefon og filme mig selv imens. Det går simpelthen ikke. Så det skal jeg lige have fundet en løsning på til de fremtidige videoer. Men nu er der dømt weekend, og til at starte med, så vil jeg gå op i køkkenet, og så vil jeg lave en kæmpe portion mad, som jeg kan spise i aften selvfølgelig, men også til, at jeg kan fryse ned til fremtiden. Fordi når jeg træner så meget, så er det ikke altid, at jeg lige har tid og overskud til at stå og lave mad, og så er det rart, at man lige kan hive lidt op fra fryseren. Så det vil jeg gå i gang med nu, og så vil jeg bare ønske jer alle sammen en god weekend. Så er vi klar igen. Det er lørdag morgen, og turen står på 2,5 timer på cyklen. I dag kommer jeg til at dele det op på den måde, at jeg starter med 1,5 time, hvor jeg selv kører lidt for sjov på en meget flad rute, så jeg ikke bruger for mange kræfter. Og bare chiller lidt, stille og roligt. Og så den sidste time, der kører jeg en group ride med nogle andre danskere, som også er inde i Swift. Så lidt socialt er der ved at træne alene i dag. Det er faktisk ikke helt dumt at stå op tidligt lørdag morgen for at køre lidt cykel, fordi når vi så er færdige med 2,5 timers træning, jamen, så har vi stadig hele dagen tilbage til at lave præcis, hvad vi vil bagefter. Og så fylder træningen lige pludselig ikke så meget i selve programmet. Måske har du lagt mærke til det i mine tidligere træninger på cyklen her, men jeg starter som regel altid med en del tøj på, fordi det er koldt herude om morgenen. Men løbende, som jeg får kørt lidt på cyklen, så bliver der altså rigtig varmt. Og til sidst kan jeg simpelthen ikke holde ud at have tøj på. Så et godt råd til alle, der skal bruge Swift, er at have en eller anden form for ventilation. En blæser, der står bare og blæser direkte ind på. Jeg kan heldigvis lige åbne vinduerne her for at justere temperaturen lidt.
Men jeg har også brug for en ventilator på et tidspunkt, især når det begynder at blive lidt varmere i vejret. Når jeg træner om morgenen, så gør jeg det altid inden morgenmad. Det vil sige, at jeg er en lille smule fastet. Og det skulle efter sigende gøre, at kroppen vender sig til at forbrænde mere fedt, i stedet for kulhydrater i kroppen. Men på de lange ture her i weekenden for eksempel, hvor jeg skal køre 2,5 timer, så er det altså ikke nok bare at sætte sig op på cyklen. Jeg kører fuldstændig underskud på energien. Så derfor er jeg nødt til at have noget med. Og det jeg tager med til sådan en tur her for eksempel, det er 2 flasker vand, hvor minimum den ene af dem er fyldt med elektrolytter, og det er fordi, når jeg sveder så meget, som jeg gør, så rører der en masse elektrolytter ud af kroppen, og de bliver ikke erstattet med bare vand. Så der er nødt til at have en lille tablet ned i vandet, som altså erstatter de her elektrolytter. Udover det, så har jeg også 2 geler med, cirka 1 i timen, og meget mere skal jeg ikke bruge. Og det er simpelthen bare fordi, at når vi når de der omkring de 2 timer, så begynder jeg at kunne mærke, at min krop er helt flad for energi. Og så skal der altså noget energi ind i form af geler. Og så har jeg en lille nødløsning i form af en cola, der bare står og er klar i tilfælde af, at jeg skulle falde helt sukkerkold. Så kan jeg lige tage en tår af det. Så vi er cirka 1 time og 45 minutter inde i dagens træning, og jeg har joinet den danske gruppe. Vi er lige nu 6 mennesker, som lige kører en lille tur. Jeg tror, at de har sat sig for at køre 120 km i dag med 1600 højdemeter. Der springer jeg lige så fedt bare, fordi jeg har selvfølgelig kørt lidt inden, og den vil blive over de der 2,5 timer, som jeg har sat mig for at køre i dag. Så den får de lov at køre selv. Når jeg kigger ud af vinduet, så er jeg godt nok glad for, at jeg fik overstået min lange løbetur i morges, hvor det ikke sneede lige så meget, som det gør nu. Den løbetur blev i øvrigt overstået i et roligt tempo på ca. 5 minutter og 30 sekunder per kilometer. Og det var altså helt dernede, hvor min puls den var lav nok til, at jeg løb i det, vi kalder zone 2. Pulszone. Det skal jeg nok snakke meget mere om i en kommende video. Jeg løb sammen med et par andre venner her fra området, som også dyrker en form for triathlon, eller i hvert fald meget motion. Og de her lange løbeture på over 1 time, det er altså lidt lettere, hvis du har nogen at snakke med på vejen. Fordi man skal alligevel ned og løbe et tempo, hvor du kan have en samtale. Et par venner med på vejen, det betyder rigtig meget for mine lange ture. Vi slutter af her, hvor videoen startede midt i min stue, og det betyder altså, at vi nåede til vejs ende med min Ironman-træning, men samtidig også med den første uge, hvor jeg har dokumenteret min træning på video. Så hvis du nåede så langt her, så skal du have 1000 mange gange tak for interessen. Og hvis du kunne lide videoen, så må du rigtig gerne lige gå ned og lige give den et like, og eventuelt også fortælle mig i en kommentar, hvad du synes om det, hvad der var godt og hvad der var skidt. Hvis du ikke kunne lide videoen, så er du også meget velkommen til at fortælle mig det. Fordi ligesom med Ironman-træningen, så er YouTube altså også helt nyt for mig, og jeg lærer hen ad vejen, som tiden går. Tilbage er der bare at sige på gensyn i næste video, og så ses vi.